står det hele vist på plads. Nu er solen lukket ude, så den ikke skinner lige ind i hovedet derinde. Så nu prøver vi. Take one. Her ser vi så New York i baggrunden for den her video, jeg sidder og laver nu. Så og det er sådan udmærket faktisk. Selv med de her lidt rynkede grønne green screen her, så virker det stadigvæk rimelig godt. Så vi kan lige prøve her, i stedet for at have et stillbillede, så kan vi prøve at sætte en video ind i baggrunden og se, hvordan det ser ud. Vi har taget den selv nede i Østrig. Her kommer den. Så det ser jo også udmærket ud, tænker jeg. Og den kører så et stykke tid derhen af. Så planen er måske med det her lille studie, jeg har fået lavet mig her, at det måske godt kunne laves lidt anderledes. Specielt kunne den der green screen jo nok godt blive klistret på et eller andet stykke pap. Den har bare lavet noget stof indtil videre. Det skal selvfølgelig være forholdsvis stort, og det er måske svært at opbevare, men sådan er det jo. Men ellers så kan vi prøve at skifte lidt på baggrunden her og se, hvis der sker, hvis vi skal ud på en strand og sidde i stedet for, hvordan det ser ud. Kommer her. Det er jo ikke så tosset det her. Så det var lige før man skulle smide tøjet, altså en t-shirt måske. Så lad os overskifte lidt rundt i det her og se, hvad man ellers kunne finde af sjove ting, der kunne være spændende at have som baggrund. Ellers så ved jeg ikke, der er ikke så meget mere at sige til det her, men at det virker sådan set efter hensigten. Spørgsmålet er jo igen, som jeg lige fandt på i starten, om om det kan holde til det. Det er jo nemt nok at sætte det op her, men hvis vi pakker det væk, så kan det godt være, at det bliver lidt mere problematisk at få det sat op igen. Lige med den her opstilling, vi har her. Man kunne også vælge at vente om det her arrangement her, og så sætte det op på bagvæggen, fordi der er jo en fast væg, så der kunne man godt fastmontere det. Det er bare lidt besværligt, fordi der står en masse ting derhenne, som der ikke sådan lige til at stille andre steder i stedet for. Man kunne selvfølgelig, hvis man skulle lave et eller andet, så kunne man jo sætte sig derhen og så fjerne de ting, og så lave det lige der, men det er bare ikke noget, man sådan lige giver sig til. Fordi det kræver lidt forberedelse for at få det til at virke så. Alternativet, det var jo at lave en fast montering hen på væggen her bag ved mig, i stedet for det her grønne noget der. Så har jeg en del af væggen, kunne godt laves en fast monteret grøn væg. Og så kunne man jo have noget lys, man kunne banke op af den jo, i stedet for de her lamper heroppe. Så ville det jo faktisk være meget nemmere. Så det kan godt være, det skulle til alternativt. Så kunne man fjerne hylden, der er derovre bag ved mig. Den kan man selvfølgelig ikke se nu. Men der er selvfølgelig også en del ting på, men jeg tror alligevel, at det er nemmere at fjerne, end det er at fjerne resten af tingene. Ja, det var vist det. Lad os se, hvordan det kommer til at se ud.